og jeg trak opgavesættet grønnere økologi. Hertil var der givet 3 opgaver. Det første, redegør for opbygningen af en plantecelle og for fotosyntesen, herunder hvor i cellens processer dette finder sted, og du skal komme ind på lys- og mørkeprocesser samt elektrontransport med fokus på redoxprocesserne. Og opgave 2 lyder: forklar, hvordan abiotiske og biotiske faktorer påvirker både planters vækst og livet i et vandløb eller en sø. Og spørgsmål 3. Randzoner, gødning og pesticider som f.eks. Roundup er nogle menneskeskabte påvirkninger på økosystemet. Diskuter betydningen af disse for høstudbyttet og miljøet. Jeg vil jo så her starte med spørgsmål 1 med cellens opbygning og fotosyntese. Hvis vi kigger på den her figur her, der kan vi se både en plantecelle og en dyrecelle. Man kan her se, at mange af dem, både plantecellen og dyrecellen, indeholder mange af de samme organeller. Dog er der den betydelige forskel, at planteceller indeholder grønkorn. Det er herinde i grønkornene, man finder det, der hedder thylakoider, som sidder i stakke, der hedder grana. Og de her thylakoider, de har det, der hedder en thylakoidmembran, hvor der sidder klorofyl og karton, som er to fotosyntetiske pigmenter, som giver plantecellerne den her evne til at lave fotosyntese, fordi det er her, at fotonerne fra lyset opfanges. Det er altså de her grønkorn, det er her, en fotosyntesen foregår, og det er de her grønkorn, der tillader planteceller at kunne have de her fotosyntetiske evner, som dyreceller ikke har. Og det er så derfor, planter kan udføre fotosyntese, og dyr som os ikke kan. Fotosyntesen kan deles op i 2 processer. Der er først den lysprocessen, som er den del af fotosyntesen, der er afhængig af tilførsel af lys, eller mere korrekt fotonerne fra lyset. Og så er der mørkeprocessen, som også kaldes Calvin-cyklussen. Der er den del af fotosyntesen, som ikke direkte er afhængig af lys. Den er så afhængig af lysprocessen, som er afhængig af lys. Men mørkeprocessen er ikke direkte afhængig af, at der kommer lys ind. Det vi så kan se her, det er grønkorn, hvor vi har her thylakoider, som sidder i sådan en stak grane her, og er omringet af det, der hedder stroma, som er alt det her grønne, der ses ud som en væske. I kan så se her, at den del op i både lys- og mørkeprocessen. Lysprocessen, det er de her lyseblå pile, der angiver den, og mørkeprocessen, det er så de mørkeblå pile, der angiver den. Hvis vi starter med lysprocessen, så kan vi se, at der kommer noget vand, altså H2, ind til thylakoiderne, og så også noget lys i form af fotoner ind til thylakoiderne. Og det er jo så de her klorofyl og kartonpigmenter, som opfanger de her fotoner. De her fotoner fra lyset, de spalter så det her vand, der kommer ind, hvorfra der frigives en hydron i form af H-atomet, der er på, og så bliver der så frigivet dioxygen, altså ilt, hvilket er det ene produkt af fotosyntesen. Det frigives så hernede. Derudover så dannes der også ATP, altså energi i form af ATP og hjælpeenzymet NADPH. For at det kan dannes, så skal der også komme noget ADP plus P ind, og noget ADP plus, som altså ADP'et kan gå sammen med fosfor, som den ekstra fosfor, som så danner ATP, og NADP plus går så sammen med det her hydron og bliver reduceret til NADPH. Det er lysprocessen, det er den, der er afhængig af det lys, der kommer ind her. Så begynder vi at bevæge os ind i mørkeprocessen, i det at ATP'en og NADPH'en fra lysprocessen går ind i og benyttes i mørkeprocessen her.
Og det er så også her mørkeprocessen, der bliver ATP'et og NADPH'et, det bliver nedbrudt øhm, til ADP plus P igen og NADP plus, hvor at de så bliver brugt til endnu en lysproces, så der dannes altså en cyklus mellem de her to. Men mørkeprocessen, eller Calvin-cyklussen, som nogen foretrækker, det sker ved, at der kommer noget CO2 ind i de her grønkorn her, hvor de så går igennem en lang række reaktioner i denne cyklus ved hjælp af forskellige enzymer og hjælpeenzymer, hvor CO2'en så bliver omdannet til glukose, som jo er plantens primære form for organisk næring, her C6H12O6. Og som sagt, så frigiver den, eller så nedbryder den jo så energien og NADPH, således at det kan benyttes igen i endnu en livsproces. Altså kan fotosyntesen startes forfra, hvis det er, at der er vand og lys til stede, til at den kan starte forfra. Ja, så det er lys- og mørkeprocessen. Altså lysprocessen der, hvor at lys er nødvendigt for, at den kan forløbe, og mørkeprocessen, det er simpelthen der, hvor lys ikke er nødvendigt for, at det kan forløbe. Så har vi elektrontransporten, og det er som navnet siger, så er det en transport af elektroner, hvor de løber gennem forskellige, eller flere enzymsystemer, hvor her i fotosyntesen, så vil elektronerne, de vil exciteres, altså det vil sige, de vil gå i et højt energiniveau, hvilket er et af de store forskelle mellem elektrontransportkæden i fotosyntesen og respirationskæden, som også handler om elektrontransport, og de minder meget om hinanden lige på nær det punkt, at i fotosyntesen så bliver elektronerne exciteret, altså de kommer op i et højere energiniveau i 2 ud af 3 af trinene. Det der bruges til at danne ATP og NADPH, det ender til sidst ud med, at NADP plus reduceres til NADPH. Ja. Og det starter jo så med, at fotoner de absorberes i det her klorofyl og karton, der sidder i de her thylakoidemembraner. Og så herfra så dannes der også de her hydroner, elektroner og dioxygen ved, at vand det bliver spaltet. Det kan ses her, hvor at vand det kommer simpelthen ind i klorofylet, og lys kommer ind. Lyset det spalter det her vand her, hvorfra der bliver frigivet 4 elektroner, nu i det tilfælde 2H22 eller H2O, hvorfra der bliver frigivet 4 elektroner, 4 hydroner og så dioxygen. De her elektroner her, der så bliver frigivet, de exciteres så til et højere energiniveau ved hjælp af de her fotoner, der bliver taget ind i thylakoidemembranerne. Alt det her det foregår i fotosystem 1, som vi kan se her, eller fotosystem 2, undskyld. Og senere så vil de så gå over til fotosystem 1. De her exciterede elektroner, de bevæger sig herefter til et enzymkompleks, som hedder cytokrom BF. Det er det vi ser lige her. Og det er blandt andet også her, hvor at ATP de bliver dannet ved at ADP og P de går ind, og så P'et sætter sig selvfølgelig på ADP'et, hvor med det bliver ATP. Og det bliver altså flyttet herop ved hjælp af plastoquinonen, som altså kan bevæge sig gennem den her thylakoidmembran, fordi at den har en hydrofob sidekæde, hvilket gør, at den så kan flytte sig meget nemt og dermed trække de her elektroner med sig. Inde i det her enzymkompleks, så bliver hydroner fra det spaltede vand, det bliver pumpet ud i thylakoidets indre,
Og så herefter så bliver elektronerne så ført videre igen til fotosystem. Eller de bliver ført videre til fotosystem 1, som vi ser her. Ved hjælp af det her, ved hjælp af proteiner. Her bliver elektronernes energi igen højere, de bliver igen exciteret ved hjælp af fotonerne fra det lys, der bliver optaget. Energien fra dem gør, at elektronerne de kommer i et højere energiniveau, og det er så de her to gange, hvor elektronerne kommer i et højere energiniveau, der blandt andet adskiller det her fra elektrontransporten, der sker i respirationskæden. Elektroner, når først de kommer over i fotosystem 1, de løber så til proteinet ferredoxin, det kan ses lige her, hvor at elektronbæren NADP+, det reduceres til NADPH ved det hydron, som jo kom fra det her spaltede vand. Og det er så også her elektrontransportkæden slutter. Og der kan man jo så se, at produktet ud fra det her, det var det her NADPH, at vand der spaltes, hvorfra der frigives frie elektroner, der gennem en række processer exciteres og flyttes fra fotosystem 2 til 1, og derefter reducerer så det her NADP plus til NADPH. Ja. Så går vi videre til spørgsmål 2, og der har jeg valgt at dele dem op, så jeg vil først forklare om de abiotiske faktorer, som jo er de ikke-biologiske faktorer, der kan påvirke de her planters vækst og liv i sø eller vandløb. Og der først og fremmest, der har vi jo vand. Planterne er rimelig meget omringet af vand, når de er nede i en sø eller vandløb. Og det her, det er nødvendigt for, at de kan udføre fotosyntesen. Som vist tidligere her, så er vand nødvendigt for, at de kan danne ilt, og for at der kan blive dannet glukose. Og det er jo deres primære kilde, det er fotosyntese til deres ilt og deres organiske næring, som de skal bruge til at kunne overleve. Det vil sige, hvis der ikke var noget vand til stede, der ville de jo ikke kunne udføre fotosyntese, og så ville de dø. Derudover så tager de også næringsstofferne fra det her vand her. Vandet det optages i planten, hvorefter det fordampes gennem spalteåbningerne mellem bladenes læbeceller. Her kan de så også koncentrere næringsstoffer, der kommer med vandet. Så vandet det er vigtigt for planten på mange måder, og udover at være omringet af det, så kommer det så også fra deres rødder ned i jorden, hvor de får suget vand op. En anden abiotisk faktor, det er næring fra jorden, og det er så mange af de uorganiske næringsstoffer, som planten har brug for. For eksempel nitrat og fosfat. Det er så her, hvor at plantens rødder med fordel kan være meget spredt under jorden, således at de kan opfange så meget næring fra jorden som muligt, således planten den kan fungere optimalt og dermed også have den optimale vækst, eller have sådan en optimal vækst som muligt. Og så til sidst så er der sollyset. Der har brug for de her fotoner og energien for de her fotoner til at kunne udføre fotosyntesen, som jeg har forklaret under lysprocessen. Og dermed har den også behov for sollys for at kunne producere den her ilt og det her organiske næringsstof i form af kulhydrater og glukose, som de har brug for at overleve. Det er her, hvor at for eksempel noget som en stor algevækst kan blive et problem for planternes vækst nede på vandbunden, ved at alger, hvis der kommer en stor algetilvækst, så hvis det så dækker hele overfladen på vandet, vil der ikke komme særlig meget sollys ned til planterne nedenunder, hvilket vil sige, at det lys, de fotoner, de skal benytte til at nedbryde
vandet osv., som jeg forklarede op i lysprocessen. Og det medfører jo så, at de ikke kan få den vigtige næring igennem, som i form af kulhydrater og glukose, og de kan så heller ikke få den ilt, de har behov for, hvilket jo så medfører, at der jo så kommer iltsvind i søen og nede i vandet. Hvis vi så går videre til de biotiske faktorer, det er altså de faktorer, som er biologiske, så har vi to primære. Vi har konkurrence med andre planter, og så har vi herbivores, altså plantespisende dyr. Dyr, der spiser planter. I forhold til konkurrencen med andre planter, hvis man ser på en individuel plante, så er den ligesom i konkurrence med populationen eller bevoksningen af alle de andre planter, i og med at den konkurrerer med dem om at få mest næring og få mest lys osv., da det er, at de deler samme kilde til næring, for eksempel ned fra jorden af. De har alle sammen rødderne nede i jorden. Det vil sige, at de skal være rigtig mange om at dele al den næring. Og så handler det jo om at være den plante, der får mest næring, da det er så den, der har mest optimale forhold til at vokse. Så hvis du har en stor bevoksning af planter, altså rigtig, rigtig mange planter i et meget lille areal, så vil der være langt større konkurrence, og det vil sige, at hver plante vil ikke have optimale forhold til at kunne vokse i forhold til, hvis det var en meget mindre bevoksning, hvilket vil sige et areal, hvor der ikke er særlig mange planter. Så hvis der for eksempel kun er en enkelt plante, så har den plante al næringen for sig selv og alt lyset for sig selv osv., fordi at der ikke er nogen andre, den skal konkurrere med. Hvilket blandt andet også er derfor grunden til, at som jeg vil forklare i spørgsmål 3, at pesticider de bliver benyttet. Derudover så er der dyr. Der er plantespisende dyr. Planterne de bliver selvfølgelig spist af enten altså dyr i vandet, eller af dyr, der går rundt omkring søerne og vandkanten. Og det her, dermed så kan det være fordelagtigt for planten at have forskellige vækstpunkter eller knopper i jorden, i og med at planten den så kan gro ud fra de her knopper her, hvis det er, at den bliver spist af dyr. Ja, og det er mere eller mindre de biotiske faktorer, som påvirker en plantes vækst. Så har vi spørgsmål 3, og der vil jeg starte med lige at gå igennem randzoner og gødning. Randzoner er nogle zoner, man har lavet ud, sådan 10 meter ud fra vandkanten på søer og vandløb, hvor det er, at man ikke må plante planter, man må ikke sprøjte med forskellige giftstoffer osv. Og det er simpelthen for at forbedre miljøet nede i vandløbet og nede i søen, således at der ikke kommer forskellige, for eksempel hvis man sprøjter med pesticider, som jeg vil tale om efter, således at det ikke kommer ud i vandet og ødelægger miljøet eller påvirker økosystemet dernede. Og gødning, det bruges jo ofte, når man planter forskellige planter, for at sørge for, at de har det mest optimale forhold til vækst, ved at give dem ekstra næring gennem gødning. Det sikrer jo så, at de har rigeligt med næring og rigeligt med høj kvalitets næring, således at deres forhold for at kunne vokse er helt optimale. Og det er jo vigtigt for landmændene i det at optimale forhold jo så også giver den optimale høst, altså det største høstudbytte. Så har vi pesticider. Og det er de mest normale pesticider, de mest brugte pesticider, der findes. Det kaldes Roundup, og det er en herbicid, som er en form for pesticid, som fungerer som ukrudtsfjerner. Den fjerner simpelthen uønskede planter og ukrudt. Den består primært af glycin, glyfosat og et hjælpestof polycytillinamin. Og det her hjælpestof det hjælper simpelthen med at nedsænke overfladespændingen på bladene, således at glycin og glyfosat har nemmere ved at trænge ind i planten.
Som man kan se hernede på billedet her, så har vi glycin, og vi har glyfosat, og så har vi de to kemiske binding, eller de to molekyleformler for de her to stoffer. Og der kan man se, at de består stort set kun af polære bindinger, hvilket jo så gør, at stofferne er polære. Det vil sige, at de har meget nemt ved at sprede sig i vand, hvis det er, at de rører ned i vandløb, eller hvis de rører ned i søer. De har nemt ved at opløse sig i vand, og så blive spredt, og så ind ud til planterne, eller ind ud i fiskene, som dermed vil rode med at dræbe planterne, dræbe fiskene, og det vil dermed påvirke fødekæden og hele økosystemet, der er ude nede i vandet. Hvilket blandt andet også er derfor, at man har indført de her randzoner, for at stoffer som Roundup, herbicider og generelt bare pesticider ikke skal ind ud i vandet. Som man kan se her, så har vi en tabel af forskellige giftstoffer, og så deres LD50 i milligram per kilogram. Og det er altså den mængde, der skal til for, at hvis du har en testgruppe af nogle organismer, så er det altså den mængde milligram af det her stof per kilogram testorganismerne nu vejer, der skal til at dræbe halvdelen af de her testorganismer. Altså hvis du har 10 testorganismer, så er det den mængde, der dræber 50 af dem, eller 5 af dem, undskyld. Og det har man så fundet gennem forskellige in vitro forsøg. Der kan man så se, at Roundup, som befinder sig lige her, har en LD50 på 4.300 mg per kilogram. Det er relativt højt i forhold til mange af de andre, det tredje højeste. Det vil så også sige, at det er faktisk et af de mindre giftige, fordi det er en af dem, hvor der skal have en større mængde, for at det er farligt. Men alligevel så er det blevet gjort forbudt, og det er mere fordi, at det er et af de mest brugte, og det kan meget nemt sprede sig ved forkert brug. Hvis du for eksempel bruger det under forkerte forhold, der kommer vind eller regn, eller at det er fugtigt, så kan det meget nemt sprede sig ud til vandet, eller ud til de planter, man senere hen skal høste. Det vil jo så dræbe de planter, man skal høste. Og det medfører jo så også, at man får et mindre høstudbytte til allersidst. Så derfor er det altså blevet gjort forbudt i EU. Og pesticidernes funktion. De her pesticider, eller mere herbicider, som jeg taler om i det her tilfælde, de fungerer ved at hæmme det her enzym her, forkortet EPSPS. Det her enzym normalt, det vil sige, hvis det ikke er, at de her herbicider, det her Roundup, det ikke er sprøjtet på, så katalyserer de den her kondensationsreaktion her, hvor at stoffet EPSP dannes. Det omdannes så senere til stoffet, der hedder kryosmat, som er et meget vigtigt element i den biosyntese, planter har af aminosyrene tryptofan, tyrosin og phenylalanin. De her tre aminosyrer er meget vigtige for planterne, da den bruger de her aminosyrer til at danne livsvigtige proteiner, som planten skal bruge for at kunne opretholde sine funktioner og holde sig i live. De her aminosyrer, det er ikke nogen, vi kan danne. Det er noget kun planter, de kan danne. Vi skal få det udefra. Men ved at de her herbicider, de går ind og hæmmer det her enzym, det vil sige, at den aldrig katalyserer den her reaktion her. Hvilket vil sige, at det her stof, EPSP, det bliver aldrig dannet. Så der bliver aldrig dannet noget kryosmat, og dermed vil der aldrig blive syntetiseret noget tryptofan, tyrosin eller phenylalanin. Og dermed kan planten altså ikke danne de her livsvigtige proteiner, den skal bruge til at kunne opretholde sit liv. Det kan også ses her på næste billede, hvor vi har to figurer inde på det her billede. Vi har figur A og figur B. Figur A, den viser det normale forløb, det vil sige et forløb uden de her pesticider og herbicider, hvor et EPSP det bliver dannet, og det bliver omdannet til kryosmat, og så
koismat desyntetisere de her 3 aminosyre, som så senere hen det bliver til proteiner osv. Og så har vi B her, hvor et glyfosat fra Roundup'en, som den jo består af, det går simpelthen ind og hæmmer det her enzym EPS-PS. Og så kan vi se, at det hæmmer det altså sådan, at EPSP det aldrig nogensinde bliver dannet. Og det vil jo så sige, at følgende reaktioner, altså det her stykke her, det kommer aldrig nogensinde til at ske, hvormed at planten altså ikke kan få de livsvigtige proteiner, den skal bruge til at holde sig i live. Ja. Her på spørgsmål 3, så har vi først og fremmest randzoner, og de er til at beskytte vandmiljøet og beskytte økosystemet, der er nede i vand, ved at have et område omkring vandkanterne, hvor at man ikke må sprøjte eller plante. Og det her har jo overordnet en positiv virkning på miljøet og økosystemet nede i vandet, da det er, at der så er meget mindre chance for, at de her giftstoffer osv., de kommer ned og spreder sig i vandet. Så det har jo en overordnet positiv virkning på miljøet og på væksten på planterne nede i søerne og nede i vandløbene og på det overordnede økosystem, der er der. Gødningen, det har jo som sådan også en overordnet positiv virkning på planternes vækst i og med, at planterne så får tilstrækkeligt med højkvalitets næring, som så gør, at de her planter, de har de optimale vækstforhold, i hvert fald i forhold til næring, sådan så høsten kan blive optimal ved, at de kan vokse så store som overhovedet muligt. Så længe at der ikke befinder sig nogen form for giftstoffer i de her gødning, der har en negativ virkning på deres vækst. Og så er der pesticider. Pesticider, det har potentialet til at kunne optimere vækstforhold for de ønskede planter, altså de planter, der skal høstes. Hvis det er, at pesticider, for eksempel Roundup, det bliver brugt korrekt og under rigtige forhold, så kan det meget vel være meget effektivt til at dræbe de uønskede planter, det vil sige ukrudt. Hvilket jo så gør, at de ønskede planter, altså dem, der skal høstes, de har lige pludselig ikke så stor konkurrence, som jeg forklarede om i de de biotiske faktorer. De har lige pludselig ikke så meget konkurrence, altså har de meget mere næring og så videre til dem selv. Dog kan det ved forkert brug have risiko for at mindske høstudbyttet ved at det spreder sig til de her ønskede planter, de her planter, der skal høstes, således at de så dør, de får hæmmet det her enzym her, de kan ikke danne de her proteiner, og så dør de. Og det vil jo selvfølgelig hæmme høstudbyttet, da der så er færre planter at høste. Derudover så har der også risiko for at skade miljøet, da det har risiko for at havne i vandet for eksempel, og dræbe planterne dernede, og påvirke økosystemet og hele fødekæden, der er nede i vandet. Og det er jo så også her, man har indført de her randzoner. En mulig løsning på, at de her pesticider, de kunne være meget mere effektive, det var, hvis du havde med GMO'er at gøre, altså genmodificerede planter, som var modificeret til at være resistente over for de her pesticider her. Det vil sige, at du ikke skal være bange for, at du vil komme til at sprøjte pesticiderne på de ønskede planter. For eksempel hvis de her GMO'er, de her genmodificerede planter, spalter glyfosaten, som jo ellers ville gå ind og hæmme enzymet. Men da de jo så bliver spaltet, så når de jo går ind og hæmmer enzymet, således at planterne, de kan udføre den her syntese af de her aminosyre, da de jo nu er resistente over for pesticiderne. Det var mit svar på opgaven. Mange tak.